Hej. Jeg er Pau fra Inferno. Dag. Og det er første gang, vi er så lidt nervøs. Vi er jo rigtig, rigtig glade for, at i år er vejret faktisk viser sig lige præcis fra den her side. Og så kan man sige, at man vil ikke gerne have solskinsvejr alt muligt. Men vi har prøvet ekstrem solskinsvejr på Nibe. 2 år i træk faktisk. Vi var der ikke sidste år, men forrige år og året før det, der havde vi 50 grader på bagscenen, og der var skygge. Når man så træder ud på scenen, så er det altså motherfucking varmt. Og det er faktisk hæmmende, både for os, fordi vi kan ikke performe ordentligt. Faktisk vores udstyr gik ud, altså det er lavet fejl, fordi det bliver for varmt. De har også en grænse for, hvor de kan arbejde, du ved, enten bliver det for koldt eller for varmt, ikke? Ligesom ens mobiltelefon og sådan noget, du ved, der også begynder at fucke op, hvis du går med i 10 graders frost. Og lidt det samme her, bare i varme, og publikum er døde. Så sådan vejr her, det er faktisk perfekt, så vi har haft en rigtig, rigtig god oplevelse. Vi lader lige lidt ind på, at nu kunne vi godt tænke os at spille Nibe om aftenen på et tidspunkt, og ligesom at vise os fra den side af, fordi vi altid spiller sådan lidt sen eftermiddag, og det er selvfølgelig også meget hyggeligt. Det giver anledning til nogle kølige pilsner bagefter og sidde og hygge her, men altså, man vil jo også gerne vise showet med pomp og pragt og lys og lyd i sin bedste udformning, og det er om aftenen. Hvis du lukker af, så kan man selvfølgelig gøre nogle ting, fordi så har du ikke den der bagkant, der hedder, at der er et andet band, der skal på bagefter dig og sådan noget. Det lyder måske ikke som et godt festival, men vi tiver den tit frem og griner af den. Og det var, at Samsø, de har, det er jo en lille festival, men de har nogle fede små ting rundt omkring, hvor der er fester og sådan noget. Så har de noget, der hedder Beach Barn, som er total hat- og brillefest. Altså, det er en knaldrød gummibåd og alt muligt knald derudad. Der er ikke, det er helt klart hjernen i indgangen, og så bare ind og så være fuldstændig brainless. Og der var jeg så også inde og havde drukket lige så hatten passet, og jeg tror, jeg blev hentet. De har sådan nogle store, kæmpe store vagter, altså de har jo ikke CPR-nummer, de har matrikelnummer, ikke? Så store er de fandme, ikke? Og jeg blev hentet 3 gange på ordre fra Lina, der bare sagde, vi skal fandme til hotellet nu, over hent Pau! Og så måtte jeg over hente mig, de stod og skubbede mig ud, og jeg stod og hang i de der bjælker, det var bygget af sådan en bjælkehytte. Og jeg stod og hang i det her, jeg vil ikke hjem! Du ved, bare, de skubbede mig ud, og så fik de mig lidt væk, og så løb jeg tilbage igen og bestilte drinks og sådan noget. Altså, alt var med en smid på læben, ikke? Men det var skideskægt, og står stadig som en rigtig, rigtig sjov mind. Og der er masser og masser andre minder om, det bliver et meget, meget langt program. Fordi vi har spillet 1500 koncerter, og de sidste 10 år har vi spillet festivaler, ikke? Så, og det er jo med en 20-25-30 koncerter hver sommer, ikke? Så der løber en del af vand under broen, som man siger, ikke? Hvordan fanden skal jeg udtrykke, at det er gået så godt, som det er? Fordi faktisk mange af de andre år, så vil jeg også altid sige, at det går godt. For jeg synes altid, at vi tager et skridt op og prøver på at lære af den forrige tur. For der er altid nogle tekniske udfordringer. Der er altid... men også måden, man... Fordi mig og Lina er jo chefer for et helt hold. Vi er jo 23 mennesker, der er afsted. Og så er der afløser på, så er vi faktisk op på en 27-28 mennesker, der er involveret i det her. Og det er ret mange mennesker alligevel. Det er sådan en mellemstor virksomhed eller sådan noget, ikke? Det kræver, at du har noget lidt HR gennem dit der noget human resource. Du, at du på en eller anden måde, sådan, du skal guide, du skal være der på en eller anden måde. Du lærer du af, at hvordan gør vi det her? Hvordan kan vi optimere sådan, så vi undgår, at der er nogle folk, der ikke har fået at vide, at det var deres arbejdsområde, og står, du ved, og der er pres på op på scenen, ikke? Det kan godt være, at man sidder og hygger sig nu, og bla bla bla, men der er bare lige, du ved, fra 45 minutter, fra før vi går på, til en halv time efter, ja, du ved, der er pres på, ikke? Så faktisk lige et par timer, der er virkelig tryk på. Vi skal nå en masse ting, og ikke mindst vores crew skal nå en rigtig mange ting. Tidt er det jo sådan, at de her kæmpe produktioner skal skifte på samme tid ind og ud på en scene. Og jeg er glad for, at jeg ikke er crew, men hvad hedder det? Fordi det er altså voldsomt, det der. Og der vil jeg sige, at i år har vi løst ekstremt mange problematikker, både teknisk og sådan, at hele holdet fungerer mega, mega godt, så vi har det skide, skide skægt, og alle folk krammer hinanden, og altså nogle gange, så må jeg sgu ærlig indrømme, så tænker jeg bare, øj, hvor, du ved, man bliver sådan lidt danskeragtig, og det hader jeg næsten at sige, men du ved sådan, ej, hvornår går det galt, der må ske et eller andet, det kan ikke være så godt, men det er pissefedt, vi har det rigtig, rigtig godt i år. Og vi er jo 13 mennesker i vores turbus, og vores turbus er voldspimpet med, jeg fik lige en ekstra sub ind i bussen i går, vi havde normalt bare 2 store højttalere og en sub, sådan, så vi har diskotekslyd, og så har vi 2 lyseffekter, laser, røgkanoner og spejlkugler og sådan noget, sådan, altså vi har et diskotek derinde, og jeg synes bare ikke, der var bund nok, så jeg lige fået en sub til i går, så meget at bussen gik i stå, da vi spillede. Så vi var nødt til at tage røgmaskinen fra, for det tog for meget el simpelthen. Men ja, der skal bare være smæk på, og du ved, vi råber og skriger og fester og har det fantastisk. Så jo, du har fuldstændig ret, vi har et skideskab. Vi synes faktisk i år, at vores set er rigtig, rigtig fantastisk. På den måde forstår jeg, at vi... Ja, det kan hurtigt blive en lang samtale der, men jeg skal prøve at gøre det så kort som muligt og så forståeligt som muligt. Alt det gamle, vi har lavet, kan vi rigtig, rigtig godt lide. Men hvis vi skal være helt ærlige, synes vi ikke måske, at vi
dengang, når vi gjorde nogle ting, og vi sådan helt fik opfyldt vores ønsker, når vi satte os ned og lavede noget musik. Og det punkt er vi ved at nå lidt mere til. Og blandt andet live har vi fået renset ud i en masse detaljer og fået på en eller anden måde frembragt et billede af lyden som, og numrene, som vi rigtig gerne vil have, de skal fremstå. Og det vil vi gerne, du ved, ligesom give noget liv mere, end det bare bliver spillet. Og så giver vi mulighed for folk, der ser os, altså publikum, giver vi dem mulighed for at vælge, hvad der skal på. Så hver gang vi er ude at spille, så poster jeg en Facebook-opdatering. Om du ved, hey Nibe, hvad så røvhuller, du ved, hvad skal der være på den her live-EP, bang, og så skriver folk, du ved, hvad der skal være på, der er også nogen, der er helt skæve, du ved, og skriver ting, vi slet ikke spiller og sådan noget, det er lige meget. Så lægger vi det sammen til sidst og finder ud af, hvad der skal være på den her live-EP, fordi som jeg også sagde op på scenen, jamen, det er sgu nok ikke mig, der kommer til at høre den live-EP til sidst. Det er nok mest folk, fordi bevares, jeg har hørt en masse her, ligesom. Jeg hører sgu aldrig rigtig min egen musik som sådan. Jeg hører det i demofasen, når vi laver det, men bagefter så hører jeg det ikke, så skal vi videre, ikke? Og det samme med det her, så det er en live-EP, hvor vi håber på, at folk de samler nogle fede tracks, som de gider at høre og nyde igen efterfølgende. Og så er det også en vejviser fremad, fordi vi synes, at musikken får lige lidt mere smæk på, end den har fået førhen. En lille smule tilbage til de første rødder. Bare med lidt mere kunden bag, hvis man kan sige det sådan. Man bliver inspireret hele tiden af forskellige bølger, der går igennem tiden, ikke? Vi vil måske gerne udfordre os, vi vil gerne udfordre os selv. Og det er det der Electro Cabaret og noget fra Paris Tobolin kom ind, du ved, med noget sangskrivning og noget popproduktion. Og nu er vi nok gået lidt mere tilbage til sådan prøver, altså det kan man ikke rigtigt, man kan høre det på live-produktionerne her, de har fået mere smæk på, det er mere fire i gulvet og op med hænderne, ikke? Stadig med en god popsang, fordi det er jo mange af tingene her er jo en popsang, ikke? Men der er ingen tvivl om, at nogle af de nye ting, der vil man nok godt kunne fornemme lidt mere fire i gulvet og måske knap så meget vokal, hvor vi bare forfølger nogle soniske drømme, hvordan vi synes, det skal lyde. Og der skal bare være smæk på, og det er sådan, vi virkelig har det musik, vi hører. Når vi sidder i turbussen, så er der eddermame smæk på, altså. Og det kunne vi godt tænke os at vende tilbage til. Og få den følelse ud af kroppen. Vi er meget inspireret af sådan noget Knife Party og selvfølgelig Swedish House Mafia. Det er selvfølgelig meget kommercielt. Knife Party har lige lidt mere kant. Og der er sådan nogle, du ved, ting og sager, som vi, og dubstep også og sådan noget. Ikke at det nødvendigvis skal være dubstep, jeg synes bare, at lyden vil være så enormt fedt. Deres lydvalg og sådan noget. Og det kunne vi godt tænke os at trække lidt på. Man kan høre det en lille smule, måske på vores live-EP nu, hvor vi ser, hvad folk vælger. Men i hvert fald vores live-set er lidt præget af det, og stille og roligt bevæger vi os i den retning.